Jeg hedder Morten Messerschmidt, og jeg er medlem af Europaparlamentet. Det har været 5 år. Der er mange ting, der driver mig politisk. Altså, min modstand driver mig. Altså, alle de ting, man skal høre på fra deres side, inspirerer mig til at komme igen. Giver mig energi til at hele tiden at blive ved. Jeg plejer at dele Morten op i 2 typer. Der er Messerschmidt, det typen, som jeg arbejder sammen med. Det er den her politiske maskine, der vågner klokken 7 om morgenen, og så kører det til klokken 11 om aftenen. Og ind imellem der kommer Morten frem, som er min ven, hvor vi taler om musik og alt muligt andet. Jeg tror, noget af det, som er min styrke, det er, at jeg forsøger at sætte mig godt ind i sagerne. Jeg forsøger at være velforberedt. Derudover så er jeg temmelig utrættelig. Jeg bliver ved, indtil jeg har fået ret. Eller i hvert fald, indtil jeg er kommet så langt, som jeg føler, jeg kan. Han går op i opera, går op i vin og mange altså, kunst og musik og den slags. Det er noget helt andet, end det danskerne måske forbinder ham med normalt.